Hej hej, så er det blevet torsdag den 15. december, og det er tid til en update. Jeg er begyndt at have det markant bedre. Jeg ser meget klarere ud af mine øjne nu, jeg har mere energi, og sådan, jeg er generelt i øvrigt også begyndt at blive mere gladere og lyssindet, som man siger. Fordi alle de her forskellige ting, de giftstoffer og sådan noget, de er stille og roligt ved at begynde at blive renset ud. Og der er jo de her klassiske 3 punkter, der hedder 3 dage, 3 uger og 3 måneder. Og det er altså det er der, hvor de forskellige stadier, de ligesom sådan cirka der omkring, der ligger stadierne. Og nu er jeg jo ved at gå ud af det stadie, der hedder 3 uger. For nu er det faktisk 3 uger siden, at jeg startede på kur. Og det betyder, at nu er det begyndt at blive en stor tilvænningssag for mig. Jeg er begyndt at få en masse rutine, så der er ikke rigtig længere nogen sådan tvivl for mig om, hvad jeg spiser til morgenmad og sådan. Valgene, de er sådan begyndt at træde i baggrunden. Jeg begynder bare at gøre nogle ting mere på rutinen, det ligger mere på ryggraden. Og det giver mig altså så det energioverskud, som jeg begynder at have nu. For jeg indspiller faktisk det her, det er faktisk midnat. Det er omkring midnat nu. Så vi er lige på kanten til, at det bliver fredag den 16. Men jeg tænkte, jeg skulle lige, det er jo hver torsdag at lave opdateringer. Jeg ville også have lavet det her i morges, men det var der så ikke tid til. Så der er jo juleforberedelser. Nå, til sagen. Jeg lagde ud med, helt fra starten af det her projekt, der lagde jeg ud med en indvejning på 130,2 kilo. Og det er altså så gået stødt nedad. Så hed den første indvejning, der på 10 dage, der tabte jeg et helt læs, der var jeg nede på 127,4. Så i sidste periode, det vil så sige til sidste torsdag, der kom jeg ned på 126,3. Så altså 1,1 kilo, 1,1 kilo røg der der. Men i den her uge, der var jeg altså ind her i morges med 124,5. Så det vil altså sige, at det er faktisk 1,8 kilo, der er strøget siden sidste torsdag. Og fedtprocenten, den er også godt på vej dernede af. Den er dalet lige så stille og roligt. Så nu er vi altså nede på 40,8. Hvor sidste uge, der var den 41, så vidt jeg, ja, der var 41%. Så lige så stille og roligt, så tager jeg decimalerne af det. Så det går rigtig, rigtig godt, og det er jeg rigtig glad for. Men, som en lille sidste ting vil jeg sige, jeg har jo så taget de her bonger, dem tager jeg en af om dagen, bare for at se, hvordan det ligger der. Og i forgårs, der vejede jeg ind med næsten 1 kilo mere end i dag. Og det gjorde jeg, det tabte jeg så næsten i går og i dag, der har ikke været nogen vægtforskel. Men altså på en dag, der er jeg tabt over 1 kilo, og det er jo ikke fordi, at jeg så taber 1 kilo på en dag. Sådan fungerer det jo ikke, det ved vi jo alle sammen godt. Det vil jo kræve et helt sindssygt kalorieunderskud, og det har jeg overhovedet ikke. Men det er jo fordi, at vi bare får de her bølger og dale, hvor fedtprocenten eller selve fedtdelen, den går bare stille og roligt ned. Og det er et klart udtryk for det her. Men hvis ikke man ved det her, og hvis ikke, nu bliver du klar over det, når jeg nu også gennemgår det, jamen så er det altså, at man meget hurtigt sådan kan blive sådan helt utrøstelig, når man så går på vægten, og så vejer næsten det samme, man gjorde for en uge siden, og så der er ingenting, der virker, og så videre. Så kommer der en dag, hvor man så, hold kæft, jeg har tabt et helt kilo, hvis det bliver ved, så taber jeg kilo om dagen, det er 7 kilo om ugen, så er jeg snart færdig, bla bla bla, ikke? Alle de der ting, glem dem. Og derfor så bare, altså enten gør ligesom mig og sige, vej der hver dag, og så se gennemsnittet, hvordan at det vil nedad, eller tage en gang om ugen, og igen se gennemsnittet over en måned. Det er ikke så vigtigt, for der er også noget, der hedder fedtprocent, og der er også nogle andre faktorer, som vi ikke er så meget herover. Det skal nok gå, så længe at du holder en fornuftig stil. Det var det. Så vi ses jo så torsdag den 22. december, hvor der er næste indvejning, og det er så den sidste før jul. Og der vil jeg så fortælle lidt om, hvad min julestrategi er. Der kommer alle juledagene. Så vi ses. Hej.